Næste år vil Farums borgmester Peter Brixtofte sende alle ældre i kommunen over 67 år på 14 dages ferie sydpå for at give dem velvære. 14 dage i solen. Ned til palmeparasoller og hvide sandstrande, når det er gråt og trist herhjemme. De ældre borgere i Farum er allerede begyndt at glæde sig til at tage imod en gratis rejse fra Farum Kommune. Jeg er klar. Jeg står klar på trinbrættet. Hvad er det, du tilbyder alle ældre over 67? Ja, det er, at man kan få 14 dages ferie sydpå til solen i vintertid, ikke som nu, og hvor man så kan få den sol, varme og måske behandlinger, som gør, at man får et længere liv og et bedre liv. Er det så sådan, at ældre kan vælge frit i rejsekatalogerne og så tage afsted? Nej, det vil være bestemte rejser, hvor der er bestemt indhold, og det skal være sammen med andre farmborgere, sådan så at man også får et socialt netværk, som man også kan bruge derhjemme. Det er et af Brixtoftes sædvanlige initiativer til at få sig selv og Farum sat på landkortet. Skal du selv afsted? Ja, det regner jeg da med. Hvis det er noget, der virkelig er noget i, så har jeg da lyst til at komme 14 dage sydpå. Jeg bliver pensionist her til november, så det kunne da være rart noget.